Vi står herinde hos DF med live Lucas Graham cover musik. Og med os har vi Lukas Hulgren fra Dansk Folkepartis Ungdom. Og der vil jeg gerne starte med at spørge, hvad er det, der fundamentalt er anderledes for det her valg for DF? Det er jo første gang, vi står til at blive så store. Og det er jo helt fantastisk, hvis det holder selvfølgelig, ikke? Og så er det utroligt vigtigt for både os, men også for Danmark. Vi mener jo, at vi har den rigtige løsning og den rigtige vej for landet, så det er jo helt fantastisk, hvis vi men bliver så hvordan vil I bruge de mange mandater? Altså, vi har jo en lang historie sammen med Venstre til at kunne få vores politik igennem. Altså, vi har jo netop ikke opført os, ligesom Enhedslisten har gjort de sidste år. Vi har jo helt lorterne, hvor vi har kunnet bevise, at vi har kunnet få vores mærkesager igennem, og det kommer vi til igen. Hvis vi står til at blive større end Venstre, så er det fuldstændig sikkert, at selvfølgelig får vi mange af vores mærkesager igennem. Men nu har man kunnet læse i blandt andet Politikken i aften, at det ikke er urealistisk, at DF vil gå efter ministerposter efter det her valg, hvis Blå Blok står til en sejr. Hvad er dit syn på det? Jeg tror, det er meget vigtigt, at vi holder fast i, hvad Christian hele tiden har sagt. Altså, vi har jo aldrig udelukket at gå i regering, men det afhænger af, om det er der indflydelsen ligger. Det ved vi jo ikke nu. Vi må bare ikke lave en SF. Det kan godt være, at hvis vi bliver så store, at vi får meget indflydelse ved at gå i regering. Det kan også være, at vi ikke skal det. Det må vi jo se. Men i et scenarie, hvor DF aktivt går ind efter ministerposter, hvad er det så for nogle ministerposter, som DF går efter? Altså, jeg vil jo rigtig gerne have, at vi tog nogle af de ministerposter, som er vores kerneområder, kan man sige. Jeg tror, hvis vi bliver større end Venstre, kan det være, at vi kan få frabristet Finansministeriet over til 1000 dage. Jeg ved, at han vil blive glad for, ikke? Men sådan nogle ting som Justitsministeriet, vi skal have et nyt integrationsministerie. Det at have en Europaminister kunne vi også sagtens have igen, eller sådan en særlig EU-minister kunne man godt se på igen, ikke? Den her slags ting. Nu har du nævnt de her ministerier. Hvad er det, I vil gøre ved dem? Hvad er det, I vil bruge de ministerier til at forandre ved Danmark i fremtiden? Jamen, det er jo helt vigtigt, eller helt afgørende, at vi kommer tilbage på sporet, at vi får genindført noget af den politik, som de røde har trukket tilbage. Altså, vi får et pointsystem igen, der ved jeg, Venstre er med på, så det er jo dejligt. Grænsekontrollen skal vi have igen. Vi skal have normaliseret udlændingepolitikken. Vi bruger over 6 milliarder kroner ekstra bare i år på ikke kun flygtningeområdet, men hele udlændingeområdet. Så nogle ting skal vi igen, og så skal vi sikre, selvom det bliver sammen med Venstre, der vil have nulvækst, at vi får styrket kernevelfærden, altså sundhed, de ældre, alle de her områder. Men hør da lidt sige, at vi vender tilbage til et udgangspunkt, som vi havde i nullerne, hvor DF ligesom er katalysatoren for mange af de ting, der skete med udenrigspolitikken, som skete med for eksempel grænsekontrol osv. Er det det, du gerne vil vende tilbage til? Ja, jo ikke kun det. Det er klart, vi står til at blive et langt større parti, end vi var før, og det vil sige, jeg synes, vi fik rigtig meget igennem i nullerne. Det tror jeg ikke, der er så mange, der kan stille spørgsmålstegn ved. Men det er klart, at vi skal måske mere ind, også at være med til at styre, hvordan skal fremtidens velfærd være. Og jeg tror ikke, det er så umuligt, som de røde gerne vil gøre det til. Fordi Venstre går til valg på nulvækst. Det er jo rigtigt. Men Lars Løkke vil også gerne være statsminister. Men og der er jo forskellige steder, hvor man kan finde pengene. Det vigtigste er jo for os, at folk stemmer på os, for at vi får vores politik igennem. Ikke fordi de meget gerne vil have, at vi skal ind og sidde i en ministerbil. Det tror jeg, folk er ligeglade med. De vil bare gerne have vores politik igennem.